Ja, hvad skal jeg gøre til det instrument, før man går på scenen? Jo, vi burde faktisk lave en sådan en superklub her. Bands, der overhovedet ikke kan lave noget ordentligt med et instrument. Jo, jamen det er sådan, hvis man har rørt til et instrument, før man går på scenen. Vi har slet ikke instrumenter, vi har slet ikke nogen med. Jamen det er det, jeg siger, vi er et skridt. Vi er et instrumental band, uden der spiller, hvad hedder det, playback. Uden instrumenter. Wow, det er hardcore. Jamen det er ukontrolleret tænkning, kontrolleret af Bob. Jo, nej du. Kender du Bob? Du ved ikke, om Bob er? Bob Dobbs. Hallo? Nej, tror jeg ikke. Jo, du ved Bob med pipen. Har du aldrig hørt om ham? Nej. Hey, du har været Bob Lewis en milliard gange i går. Du har set plakaten, hvor du har set anus i går. Altså, det er Bob. No. Med Jørgen, der har du set Bob. Ja. Det er Bob. Det er Bob. Det er Gud. Jo. Med stor G og stor U og stor B. Han kom fra himmelen af og frigjorde os alle sammen. Og siden der skal vi bare til pisbøjle folk. Jo, far! Hans regel nummer 1, det er... Fuck him if they can't take a joke! Regel nummer 2, det er... You must just never too little, eller er det omvendt? For meget er altid for lidt. Jamen, det er det, vi lever efter, ikke? Jo. Så unormalhed, det skal man dyrke. The Church of the Stop Genius! Brrrr! Man skal prøve at se så... shit ugly ud, og have det vildt shit ugly musik, og så videre, så videre, så videre, noget så videre, som, så videre, så videre. Som Anders Præste, de laver. Nej, vi er kun gæstnummer, ja. Og vi spiller kun ét nummer. Ja, da klar. Altså Elvis, han er bedst til at være Elvis. Han tog for 20, var der gang i. Det var ikke noget Ministry, eller noget Skinny Poppy, eller noget. Ja, Skinny Poppy, de røde. Så ved jeg, hvem der overhovedet er. Ja, det ved jeg også. Det kan du ikke lide. Og det er mindst. Det skal da ikke hedder, når vi skal lade. Jeg er ikke rigtig på noget af, hvad vores nummer hedder endnu. Nej. Eller noget. Eller noget. Det er techno. Hvad er techno? Haft det med lækker. På hvad? Det er 100% stjålet. På hvad? På hvad? På hvad? Vi har en bottom tab, hvor vi har lavet noget musik, hvor vi spiller, smider det i, og så råber vi noget ovenpå. Nå, okay, så. Det er selvfølgelig samlet, ikke? At stå foran en keyboard uden at spille, det duer ikke. Jamen, altså, hvis man ikke stjæler det, så er det ikke, så er det ikke kunst. Ej, men vores keyboardspiller, som er den eneste i gruppen, der overhovedet kan spille. Ja, han er den eneste, der er musikalt, så han gad ikke at være her i dag. Og vores anden keyboard, som der i det hele taget eksisterer i vores gruppe, det ligger i Haderslev, fordi vi glemte det sidste koncert der. Så der er kun også tilbage. Så det er meget, meget enkelt. Vi har et kassettebånd. Ja, yeah, vi har ikke fundet ud af, hvad vi skal råbe endnu. Vi har ikke skrevet tekster endnu. Nej, det finder vi ud af en anden dag. Det er sådan, det skal være. Så, what the problem? Jo. Du har aldrig hørt om Anders Præstelig, vel? Jeg har læst jeres navn nede på plakaten og ikke noget. Ja, du har kun hørt, lad ham komme med på den nye... på den nye bånd eller plade, eller hvad skal man høre, noget du ikke ved noget om, hvordan vil du forestille dig, at det lyder? Rigtig, rigtig smukt. Tættere på at se det hele shit! Wow. Rigtig smukt. I've seen a thousand of them. He's gonna die. Hvad så? Vi skal spille nu. Det er klar. Alle de andre har spillet. Hvad fanden laver du? Jeg er klar. Hvad laver du? Hvad laver du? Thank you.
Recorder, I want to talk to you. I want to fuck. Oh, nej. Ja, bare nej for mig. Vi mangler lidt power her. Okay. Kom så. Jeg skal trykke på noget. Ja. Jeg trykker lige på den røde, før jeg siger noget. Ja. Hvis det var, at jeg ville noget med dig, så ville jeg trække dig ned i en baggård og udnytte dig så seksuelt. Jeg vil sutte din pæk, til du fik orgasme, og bagefter vil udnytte dig en halv time efter. Du kunne ingenting, du ville ikke engang gå fra den baggård. Jeg vil endda udnytte dig fredagen efter, og du vil stadigvæk være seksuelt afhængig af mig. Og så vil jeg gerne have navn og adresse. Du får ingen skid, for jeg opsøger dig. Har du det hele? Ja, gør det da. Fuck! Så var det i orden. Jeg bruger bare. No, don't. Please don't. Take my black cock, you ofe cunt. No. Oh, no. Eat your bitch. No. God damn. Oh, no. Cut. Come on, cut. God damn. Please don't. Damn white ass motherfucker. Damn, shut up and fuck, bitch. No. Please. Yeah, I'm coming. I'm coming on your honky face, motherfucker. Yeah, take that shit, bitch. Goddamn. Don't spit it out. Get fuck ass. Suck, honey. Damn. Look at you. Shit, I'll stand your body. Don't spit it out. Don't choke it out. Goddamn, that's good black cum, man. Shit. Hey, baby, easy, mama. You don't teach
you. Goddag, det er Gutenberg Hus. Hallo. Ja, hallo. Det er Gutenberg Hus. Ja. Det er den her bygning, der ligger i, ligger på Vognmærgade. Ja, det er rigtigt. Er de klar over, at der står nogle personer og kaster en sandblad ud af vinduet i den selv samme bygning? Er virkelig, siger de? Der står nogen, der kaster en sandblad ud. Altså, jeg gik forbi der med min søn for et kvarter siden. Ja. Og det dryssede simpelthen bare ned fra himlen. Og et af bladene ramte desværre min søn i hovedet. Jeg ved ikke, om de kender til den her sygdom, der hedder Anostros rectumus. Det er en slags epilepsi, som så... hvor der er hårdslag mod kroppen, der kan frigive et anfald af epilepsi. Det lider min søn af. Jeg ved ikke rigtig, hvad jeg skal gøre. Ved I hvad? De får lige afdelingen i dag, ikke? Be flowers, freedom.
Ja, det er også en god ting, bestemt. Måske burde vi høre den med telefonterroristen. Ja, den er sjov. Hvor det er den. Come on.